Har du nogensinde hørt om calisthenics? Det har du måske ikke, så det kommer du til nu. Gagendran Srisurendran, du har skrevet en bog om calisthenics. Hvorfor er det, vi skal træne calisthenics? Det skal I, fordi at I bruger jeres egen kropsvægt som et redskab. Okay, egen kropsvægt som redskab, det lyder faktisk billigt, ja næsten gratis. Kig med og få flere calisthenics-tips i Fit Talk. Husk, det er muligt at se mere DK4 Fit hverdage fra 7 til 8 og 12 til 13, samt lørdag fra 8 til 11.